Hvad er din vision med at bringe de offentlige data i spil? Nu er det sådan, at vi ved, hvor stort potentiale, der egentlig ligger i de offentlige data, de udgør et stort vækstpotentiale. Det gælder simpelthen om at få de her data ud, få dem synliggjort og se, om vi kan få lavet nye produkter, nye services, så vi kan få skabt noget vækst i Danmark. Og kampen i dag skal netop være med til at give de konkrete eksempler. Så det, at vi har sat rigtig mange mennesker stævne på IT-universitetet, der sidder og prøver at identificere, hvad kunne være mulige datasæt, man kan få adgang til, hvordan kan de kombineres, så man kan lave nye services. For eksempel har jeg lige hørt om en service, der kan være med til at finde ledige P-pladser i København. Der er en service, der kan være med til sådan at benchmarke et energiforbrug i hjemmet med gennemsnitlig forbrug. Og lige om lidt skal jeg ind og høre de resterende mange projekter, der er de idéer, der er kommet frem i dag. Så hele formålet er at gøre det konkret. Derudover så har jeg en stor ambition om, at vi kigger på, hvad er det egentlig, der forhindrer, at vi i øget omfang bruger offentlige data. De offentlige data er der, og på den anden side har vi brug for vækst. Vi har brug for nye små og mellemstore virksomheder, der får øget deres produktudvikling, der kan se, der kan være nye services, de kan komme ud og lave, sælge og tjene penge på, så vi kan få skabt noget vækst. Vi skal have fundet ud af, hvad er forhindringen for, at de to ting ikke mødes mere, end de gør i dag. Og en af de barrierer, vi har identificeret, det er jo nogle juridiske bekymringer. Det er usikkerhed om, hvordan er det, man laver en aftale med hinanden. Og derfor præsenterer IT- og Telestyrelsen i dag også eksempler på, hvordan kan en licensaftale se ud. Og sammen med kammeradvokaten har vi lavet nogle retningslinjer for de juridiske rammer i at arbejde med data. Så vi prøver hele tiden at fjerne de forhindringer, der måtte være, så vi kan sikre, at vi får meget hurtigere implementeret de mange muligheder, der er, og det store potentiale, der er i offentlige data. Nu er I jo selv i Videnskabsministeriet gået foran ved at lægge en masse data ud, men der er jo også en masse andre ministerier, der er kommunerne, regionerne, som også har data. Hvad gør I for at få dem med på vognen? Nu har vi faktisk kommunerne også repræsenteret her i dag, og det er klart, at vi er ved at finde ud af, hvor er det de forskellige datasæt ligger. Hvis man går ind på borger.dk, så kan man se en oversigt over eksempler på data, der er til rådighed, og det er jo repræsenteret fra rigtig mange forskellige ministerier. Har du mulighed for som videnskabsminister på nogen måde at tvinge de andre ministerier, eller er der økonomiske incitamenter, man kan bruge for at få dem videre? Jamen, her er det jo netop det at give det gode eksempel. Prøv at gøre det konkret. Prøv at vise nogle forslag til, hvordan er det data kan omsættes til nye produkter og nye services. Og det er sådan en camp, som i dag er jo rigtig meget med til. Og så er jeg helt sikker på, at ved at synliggøre det her mere, så øger vi også efterspørgselen efter det. Og så håber jeg virkelig, at den summen af kreativitet og virkelyst, der er herude i dag, den kan brede sig, og den kan smitte, så vi virkelig får tænkt nye idéer og får skabt mere vækst. Nogle af udviklerne, det er jo enkeltpersoner eller små grupper af personer, og de taler lidt om, at det er meget dyrt at få adgang til nogle af de her data, som de gerne vil bruge til at udvikle nogle nye tjenester. Kan der gøres noget ved det? Ja, vi sidder faktisk og prøver at kigge på, om vi kan lave nogle forskellige, sådan mere differentierede forretningsmodeller, sådan at man kan tilegne sig data i forskellige priskategorier, og dermed selvfølgelig også forskellige omfang. Og det er der i fuld gang i at kigge på. Til allersidst, hvad er så den mest interessante udvikling, du har set? Måske ikke lige af dem, der har været her i dag, men i det hele taget, hvis du kigger på brugen af offentlige data. Der er jeg nødt til lige at vente og se de præstationer, jeg skal ind til nu, og så kigge på dem, så vil jeg gerne svare dig bagefter. Tak skal du have.